taxa, dreng. Hvad siger vi til afgørelsen? Vi siger, at det er totalt nederen, og vi kan ikke rigtig forstå, hvad der er sket. Så nu skal vi ud og lede efter en mand i en landsholdstrøje, som har stukket en dommer ind på bæren. Imagine yourself a rainbow. Red, green, yellow. Look for me, come to me, reach for me. I'm your pot of gold. Look for me, come to me, reach for me. I'm your pot of gold. Vi har lige været vidne til noget specielt fodboldkamp. Nu skal vi til at spille noget poker. Hvad er dine forventninger til turneringen? Jeg tror, det bliver meget sjovt at få lov til at dyste lidt oven på den her kamp, så det er det fint at sidde og slappe af, hvor folk ikke er sindssygt rolige. Blandt andet kan man godt lægge sådan en fodboldkamp væk, og så kommentere sig en poker lige hurtigt. Ja, det går. Det plejer det jo. Hvordan tror du, det går for dig? Jeg tror, jeg vinder skidt. Hvad? Jeg vinder. Sådan skal det være. Enter the rainbow. Kan du lægge fodboldkampen bag dig og koncentrere dig fuldstændig om poker nu? Men selvfølgelig kan jeg det. Altså en ting er fodbold, så er det poker, men vi vil også gerne renslige af guldet. Hvad er dine forventninger til turneringen? Selvfølgelig er jeg ved, siger jeg selv. Og hvis du ikke vinder, hvem gør så? Jeg har lige sagt mine forventninger, jeg vinder. Og hvis du ikke gør, hvem gør så? Jeg har lige sagt mine forventninger, jeg vinder. Go. Fodbolden er slut. Mærkelig følelse i kroppen. Hvordan kommer du videre nu her? Nå, men nu ser jeg heldigvis på en pokerskærm her, så det er fint nok. Jeg glæder mig til. Fuck det der fodbold. Hvordan tror du det går? Hvordan tror du det går nu her? Jeg tror, jeg kommer i pengene i hvert fald. Jeg tror også, at det ikke er ikke spille penge.